Hej alle sammen, og velkommen til noget, som hedder Holland. Jeg har ikke set så meget til det, men lige nu synes jeg, det ligner meget som Slender. Og jeg tror, jeg kan... Ja, man kan spille det med Oculus Rift også. Okay. Lige nu, I skal bare samle nogle pages, så jeg virkelig... Mappet ser sådan meget åbent ud, så... Jeg er sikkert bare gået den forkerte vej til at starte med, så lad os gå lidt herind af. Jeg kan ikke lide, der står health. Lad os se, hvad gjorde det? Det slukkede det her lyden helt. Hånd der. Ja, der er noget her. Det var en side der. Lyden kommer herovre fra, så der skal jeg over. Grafikken er virkelig dårlig, det synes jeg. Se her. Er det der det eneste, man flygter fra? Altså, det selvfølgelig, det kan give nogle scares. Men er det der virkelig det eneste, man flygter fra, tænker jeg. Wow, hvor minder det her meget om Slender, mand. Okay, go. Altså, man kan høre, hvor han er hele tiden, kan jeg se. Det er lidt næstigt. Det burde komme, når man er tæt på. Og så står der også, at I skal få 8 stykker papir. Da der kun stod 6 til at starte med. Det er også lidt næstigt. Hvis det der er det eneste, der er til det her spil, sådan indtil videre, så vil jeg ikke kalde det et skræmmende spil. Mange steder ligner det, som det også gør i Slender også. Så jeg ved ikke, og jeg har allerede samlet 4 og har ikke været sådan tæt på at dø. Så medmindre der kommer en uventet jumpscare. Ja, det er over et eller andet. Ja, jeg løber mod ham lige nu, så jeg ved ikke lige. Det kan godt være, at jeg bliver skræmt. Der. Oh shit, nu løber han. Det betyder jo, at han burde ikke one-shot mig. Var han ikke lige bag mig der? Jo, han var. Shit. Okay, jeg mangler allerede kun 2 stykker, så jeg ved ikke. Det er optimeret med Oculus, så jeg tror, det vil være meget skræmmende, hvis man spiller med det.
er lige røven. Der. Han er lige røven på mig hele tiden, så altså. Det er jo ikke så skræmmende, synes jeg. Men det her spil, det bliver nok meget mere skræmmende, hvis det mørkes. Og der er sådan en mindre bug med skal nok også lige ændre på det der musik der, fordi bare slutningen af den, sådan, så det passer med, når det starter igen. Det synes jeg også. Jeg synes ikke sådan rigtigt, det her spil er skræmmende. Altså, jeg har næsten ikke spillet det. Jeg har allerede fundet en taktik til, hvordan man skal spille det. Det er meget næstigt. Jeg har 4 forsøg eller hvad, jeg mistede liv uden der overhovedet skete noget med mig, det er også lidt næstigt. Så er det slet ikke skræmmende. Der er noget her. Eller er det den sten, jeg var ved før? Det er den sten, jeg var ved før. Okay, så det er bevis med det her spil, det er ikke sådan skræmmende. Så jeg vil lade mig dø. Se hvad der sker i et andet spil, eller se om der sker noget her. Virkelig? Ikke mere? Altså, jeg tror det her spil, det vil være virkelig. Virkelig. Ja. Det her spil, det vil være virkelig skræmmende mørkeløs. In credits, okay. Man kan ikke engang gå ud og spille. Sådan der. Okay. Jeg håber, I kunne lide videoen. Så håber jeg, at vi ses i en ny.